Velkommen til Disney Junior på YouTube. Vi har været på rigtig mange eventyr sammen med prinsesse Sofia. Nogle lidt vildere end andre. Jeg ved ikke rigtigt. Jamen, det gør jeg. Her! Sådan nu. Hun er god. Ja, hun er. Men lige meget hvor farlige de er, finder Sofia altid en udvej. Så lad os tage et kig på hendes top 10 modigste øjeblikke. Er alle mand klar? Jeps. Nej. Nummer 10. Lad mig være i fred, prinsesse. Eller jeg forhekser dig. Hør her, Lucinda. Sådan der får man ikke venner. Og det er jo det, du gerne vil have. Ikke? Wow! Nå, sæt mig ned. Okay, du vinder. Nummer 9. Hold fast. Nu lander vi. Pas på. Undskyld, jeg arbejder stadig på de landinger. Nummer 8. Ej, undskyld, Sofia. Det er hele min skyld. Men jeg skal nok få din amulet tilbage. Hvordan? Han flyver jo væk. Han er ikke den eneste, der kan flyve. Det er svært, det ser ud til. Hold ud, Andrea. Jeg kommer og hjælper dig. Du kan flyve, men du kan ikke forsvinde. Nummer 7. Okay, smørblomster. 1, 2, skub! Nummer 6. Det allervigtigste er, at I ikke er bange. Er du klar? Vi hopper op og flyver. Vi skal ud herfra nu. Flyv til venstre. Wow! Det hører efter. Eller det hørte efter. Sig, det skal flyve til højre. I kor. Højre. Og så til venstre. Venstre. Det virker nu. Nummer 5. Tryllebogen. Stop den fe. Jeg stopper den fe! Jeg har den. Nummer 4. Sofia, Far. har farligt. Sofia, kom du noget til? Nej, det tror jeg ikke. Vi må se at komme ud herfra. Hurtigt! Tag min hånd, deres majestæt! Gnarly. Nummer 3. Ikke så hurtigt, her søvhyre. Giv mig kammen, så slipper jeg din havfruven fri. Du skal ikke give ham den, Sofia. Bare rolig. Jeg har en plan. Hvad vil du gøre, hvis du ikke får den? Få mig til at forsvinde, eller hvad? Ja, det er lige det, jeg vil gøre. Forsvind de Vejfaria! Du narrede ham. Aha. Nummer 2. Jeg har en idé. I stedet for at gå gennem labyrinten, kan vi gå over den. Det var bedre. Sofia, tror du virkelig på, at vi kan hoppe over alle de statuer? Det ved jeg, vi kan. Jeg er sikker på, at vi formår så meget mere, når vi forstår, at hvis vi hjælper, så vi tre, vil hele verden se, hvor super fedt det går. For vi kan mere, end vi tror. Mere, end vi tror. Og hendes modigste øjeblik er nummer 1. Pas nu på den bølge! Sofia, jeg ved godt, hvad jeg gør! Hvad er mere kongeligt end at være modig? Vi ses senere på flere sjove og magiske Disney Junior videoer.